Hr. Cola og fru Fanta. En sød historie om affaldshåndtering. Her har vi 2 aluminiumsdåser. Hr. Cola og fru Fanta. De er begge 2 tomme, men hvor ender de mon henne? Hov, hvad sker der nu? Hr. Cola bliver samlet op. Nej, nu bliver hr. Cola smidt ned i skraldespanden i stedet for genbrugsstationen. Lad os se, hvad der sker. Nu bliver skraldet hentet af skraldebilen. Og hr. Cola bliver kørt til Amager Ressourcecenter, hvor han skal igennem en del processer. Men fordi ovnen ikke er varm nok til at kunne smelte metallet, kommer hr. Cola ud igen, men nu som snask. Det bliver hverken miljøet eller hr. Cola glad for. Lad os nu se, hvad der sker med fru Fanta. Nu bliver hun også samlet op. Men i modsætning til hr. Cola bliver hun smidt ned i en pantautomat. Lad os nu se, hvad der sker med fru Fanta. Her bliver hun delt op i nogle mindre stykker. De forskellige dåser bliver sorteret, og fru Fanta møder en masse andre aluminiumsdåser. Det er pustet på aluminiumsdåserne. Det får den gamle maling til at ryge af. Nu bliver fru Fanta og hendes nye venner smeltet om til aluminiumsdimser. Fru Fanta bliver til en pæn ny dåse. Nu ser hun rigtig fin ud. Nu kan man se, at fru Fanta starter forfra som en ny Fanta-dåse, som I nu kan gå hen og købe. Husk at genbruge jeres dåser, børn.